Grove Luxus Design møder Philips Lydteknik. Den unikke AquaTunes Bluetooth-højtaler er resultatet af et samarbejde mellem to innovative brands. Den ledsages af en induktionsoplader og et kraftigt batteri med 8 timers spilletid og giver hi-fi-lyd i høj kvalitet. Den skridfaste adapter kan monteres sikkert og nemt på enhver brusestang med en diameter på 20-25 mm. Højtaleren kan bruges sammen med alle Bluetooth-kompatible enheder med en komfortabel rækkevidde på 10 meter. De 6 taster nås og betjenes let og giver dig fuld kontrol, selvom du har våde hænder. AquaTunes opfylder IPX6-standarden. Den er med andre ord vandtæt og tager end ikke skade af et kraftigt brusebad. Derudover er den stødfast og holder til fald for 1,3 meters højde. Philips Grove AquaTunes giver dig en lyd, som er krystalklar, afbalanceret og kraftfuld. Med sin robusthed kan den bruges overalt, indendørs eller udendørs. Holdbar kvalitet, førende teknologi, suverænt design og miljøansvarlighed. Det er de centrale principper hos Grove. Den nyeste teknologi i et prisvindende design. AquaTunes-højtaleren giver en suveræn lyd og forvandler dit badeværelse til din helt personlige koncertsal.